Når vi skal sende sikker post, går vi ind på e-box og logger på som erhverv. Og her logger vi på med vores NemID, som vi plejer at gøre. Så vi har en bruger-ID, det kan være et personnummer eller et ID-nummer til virksomheden. Og vi skal også bruge vores nøglekort. Så klikker vi log on, og så kommer vi ind på den her side, hvis der er, man er logget på med privat navn tilknyttet et firma. Så går vi videre. Og så kommer vi ind på forsiden, og herinde har vi forskellige muligheder, blandt andet at tilmelde en afsender, vi gerne vil modtage sikker post fra. Og herinde søger vi efter syddansk. Og der dukker to muligheder op, og vi vælger Syddansk Erhvervsskole. Og nu er de allerede tilmeldt i det her tilfælde, men ellers trykker man tilmeld. Så går vi tilbage til forsiden. Og herinde skriver vi en sikker post ved at klikke på skriv sikker post. Vi skal vælge en modtager igen, og der søger vi igen efter syddansk. Og der dukker igen her to muligheder op. Vi tager Syddansk Erhvervsskole og vælger den, der hedder Syddansk Erhvervsskole Standard. Så skal der være et emnefelt, ligesom en almindelig e-mail. Man kan vælge sådan en standard forespørgselsbeskrivelse. Man kan tilføje afsender som favorit. Og så kan man skrive sin besked i tekstfeltet. Og hvis vi nu har brug for at vedhæfte en eller flere filer, klikker vi på den lille clips-ikon. Og vi kan vedhæfte enten fra vores e-boks-arkiv eller fra vores computer, som nok er det mest sandsynlige. Og herinde skal vi klikke Browse, så kan vi finde den eller de filer, vi skal bruge på vores, på vores computer. Og trykker Open, og så er den vedhæftet. Og så kan vi scrolle ned og trykke Send.